Hej, Ron. Hej Victoria, skal du noget i dag? Nej, hvorfor spørger du? Bare rolig, vi bliver ikke opdaget. Vi bliver ikke opdaget hvad? Det er en skudsikker plan. Bare mød mig på Trekronevej 12. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige lyst til at blive opdaget ligesom sidste gang. Det er jo en heldig dag. Der er ikke nogen vagter, og jeg har tjekket alarmen, så vi bliver ikke opdaget. Okay, fint. Er der noget, jeg skal tage med, eller hvor skal jeg møde op? Hvornår? Ja, tag din walkie-talkie med, og så møder mig der klokken 3. Okay, super. 1 hour later. Hej, Ron. Så, hvad skal jeg gøre? Bare blive stående. Okay. Hold vagt. Her. Tak. Five minutes later. Hvor blev du af? 2 minutter. Politiet! Løb! Politiet! Hvad fanden laver du her, bare? Hvad tænker du på? Løb for politiet! Ja, er du i gang med at røve en skole? Nej, jeg er bare... Hey, 10 stille, det er mig, der snakker her. Hvorfor har du en walkie med? Hvad? Svar mig! Jeg er ude nu og har varerne med. Så du væk fra politiet. Okay, det er fandme dumt. Okay, nu kan du enten melde din ven derinde, og så får du ingen straf, eller så får du hele straffen. Hvad vælger du bare? Op mod muren. Okay. Han hedder Ran.